er min første gang i cirkusrevyen. Ja, det er, det er også min første gang. Det er faktisk min 14. gang. Ja. Og jeg, hvad det hedder, ja. Og det, jeg glæder mig også. Ja. Der er premiere den 11. maj. Det ville jeg godt lige have vidst, der er nogle dage, hvor jeg ikke kan. Er vi færdige? Ja, det tror jeg. Det gik skide godt.